sammen og velkommen til den video. I dag spiller jeg med Elliot Rivals. Står og kaster balloner. Vandballoner. Kom. Vi starter bare lige hurtigt med en v1, for lige hurtigt at varme op. Jeg tror lige, hvis det blev den. Jeg ved ikke. Jeg tager fuld knife load op. Er du ikke? Nej. Hvad der skete? Okay. Det var et godt backstep. Nej. Ja. Nej. Okay, du får snipe. Nej, Elliot, nej. Nej. Men hvorfor tog du så sniper? Ja. Hvad skift til knife loadout? Det var kun heldigt. Jeg røg over sådan derovre på kanten, og så fløj lige pludselig bare op. Og så landede jeg ned og lavede backstep. Nej. Det var ikke meningen. Oh, nej. Okay, jeg skal nok stoppe. Komme her. Hvordan gjorde det? Nej, rent faktisk, hvordan gjorde du lige det der? Jo. Okay. Yes. Ja, nej, jeg ved ikke hvorfor jeg skal gøre det, men nej. Ikke noget. Jeg inviterer dig. Men så spiller vi 2-2. Så skal jeg prøve at dræbe nogen med den. Flip.
Okay. Jeg starter bare det. Eller vi... Ja. Nej, hvad for et level er de? 80. Dem kan vi godt klare. Naruto Fits. Nej, okay, jeg prøver bare lige. Bare sådan lige for sjov. Jeg prøver bare lige. Jeg ved godt, jeg er så dårlig med sniper, men... Stadig. Ja, men det er altid værd at prøve. Jeg headshot. Det var dig, der fik ham. Nej, eller du tager jump pad. Vi skal lige se, om jeg kan lave det her trickshot. Hvordan det sådan... tager subspace mine. Eller skal jeg prøve at lave, det her trickshot, hvor jeg tager subspace mine, og så... er det, at du tager jump pad. Jeg glemte lige ikke. Hvad hedder det? Eller til lige jump pad. Det er godt. Okay, så bare sætte den der. Jeg ved ikke, at det er dårligt. Ja, okay. Nu kan jeg mærke det. Lige der. Det var kun heldigt, at jeg ikke døde der. Jeg kan se dine, men vi kan stadig ikke se hende. Sådan, du kan ikke se dine egne, og jeg kan ikke se hende. Det var godt, han med forsøg. Ja, godt. Ramme mig. Vi bruger bare samme strategi som den. Vent. Finish me.
Ja, jeg tabte den ene. Det er blevet meget stille. De der. Ja, det er sådan svært. Nej. Åh. Ja, Brønd, vi ser lige om de tør rematch. Men det så jeg gjorde. Lad os lige bruge sandbox. Ja. Okay, jeg tager sniper. Det er også. Jeg kan jo godt tage jump pad. Nej, jeg kan jo godt tage jump pad næste. Okay. Her var. Okay, eller du tager jump pad, og jeg tager subspace man. Vi tager arena, og så tager du jump pad, og jeg tager space man. Hvad? Ja, kan du så også godt lige tage jump pad? Nej. Jeg prøver. Nej, bare. Eller det er ikke meningen, du skulle have taget Warhammer. Den til low. Jeg tror, det var der headshot ham. Eller til lige højt jump pass. Ja, jeg kan mærke. Vent lige. Energy rifle, energy pistol. Altså, chainsaw, molotov. Hvordan gjorde han lige det? Jeg brugte en snipe. Jeg så intet. Jeg nåede slet ikke at se noget, så. Okay, du ramte ham headshot. Elias? Og hvad tager du egentlig et crossbow? It's time. Jeg bruger det samme loadout som dig. Crossbow, Uzi, Scythe, tror jeg nok den. Nej, jeg kan ikke huske hvad den. Ja, Scythe, og så Warhorn. Okay, Elias. Fed. Elias, hvad var der bagefter crossbow?
Uzi. Præcis. Nej. Ja, det tog måske lidt lang tid. Så crossbow, Uzi, Scythe og Warhorn. Ja, sådan der. Jeg nødte det den her gang. Nej, den gid. Sådan lige for at være lidt irriterende, så. Sådan lige for at være lidt irriterende. Men, ellers vi skal. Men lad os lige spille det der. Rivals RNG et eller andet. Ja. Arena. Okay, og selv bare. Det skal være Arena. Opstå. Okay. Fedt loadout. Lige ja, jeg tænker bare, det her det er det sidste game vi spiller, så tænker jeg vi stopper. Flashbang. Og jeg reparerer. Nej, jeg fik noget lige på X-gun og så. Du er trouble og flamethrower. Minigun. Nej. Jeg kan godt lide noget sådan. Okay. Space mine and flare gun. Last shot. Hvad skulle jeg gøre der? Nej. Nej.
Sæt på. Og så lige på at være irriterende, fordi han er irriterende imod os. Så skal vi også lige være irriterende. Og et glass shot. Nej. Bag. Ved siden af, hvad jeg skulle sige. Ja, vi har dem. Okay, jeg har glaskanon. Det her, det er en af de længste videoer, jeg har lavet. Det. Hvad er det? Medkit? Og energy pistols. Og vi har dræbt ham først, så har vi det. Ja, så beamer jeg bare lige på ham. Så er bare sådan lige, så har du liv. Minigun og energy pistols. Eller jeg tænker. Nej. Jeg gør det Elliot så. Ja, er vi enige. Og jeg tænker, det er det for den her video. Jeg vil ses, hej.